Ja, vi laver nogle lille Pudantekflue, en lille Montana-variant her. Montana, som vi kender den. Jeg har droppet fronthærklet, og så har jeg sat en propel på i stedet for. Det giver den lidt mere liv og alarm under vandet, og fronthærklet kan godt komme op og komme i vejen for den lille propel, så derfor har vi undladt det. Lad os prøve at gå i gang med den her flue til Pudantek-regnbuerne. Perfekt, året rundt, og kan selvfølgelig laves med forskellige farvedubbing af luft, hvad man er til. Yes, vi går i gang. Vi tager en lille krog her. Størrelse 6. Jeg har monteret propellen på, og efterfølgende en lille nymfekugle. Vi har kørt bindetråden på her. Jeg tager lidt flash her i pink. Lægger det dobbelt. Det gør det holder bedre. Så tager vi vores frostmateriale her. Fæsten en gang. Kører bindetråden cirka halvvejs frem. Så lad os. Vi kører den op for oven. Fæsten og den anden ende også. Kører det bagudvendt her engang. Så tager vi vores tubing. Det kunne komme i en tubinglygte, men jeg synes oftest, det er nemmest bare lige at køre det på her. Således. Så tager vi vores krop her og kører henover. Vi lægger en lykke ned her, så jeg får strappet den godt til. Binder den godt ind til. Kører lige på den anden side der et par gange, så vi er sikre på, at vi er helt i bund. Klipper en gang. Så giver vi den lige noget. Lige på bindetråden her. Holder dubbingen væk en gang. Og så for at køre ned i bunden her. Lige bag nymfehovedet der. Når nu den piver så meget sådan en her, som min gør, så kan man bare lige tage lige og køre begge sider på siden af næsen der. Så kører den igen. Lidt naturlig olie. Vi har kørt limen på der. Slutter af der. Børster lige dubbingen en lille smule ud. Og klipper det af igen. Så vi ikke har de der lange fiber, der går ind og driller propellen. Lige nu har jeg bundet det hele så stramt, så propellen sidder fuldstændig fast. Så tager jeg lige min kuglepen her. Og skubber det. Presser det bare lige tilbage. Det gør også, at jeg får kuglehovedet helt ind og sætter op og ned af det lim, jeg har puttet på før. Så det sidder fast, og så kører propellen. Så en lille opgradering af den velkendte klassiker, Montanaen. Prøv den på den tagen. Ofte så har jeg haft stor succes med propeller foran fluerne. Så god fornøjelse med fluebindingen, og hang away.